Velkommen til en aften her i Backstage, hvor overskriften er kærlighed. Men to forskellige slags kærlighed, nemlig den lykkelige og den ulykkelige. På de to scener står aftens to gæster. Det er Sys Bjerre og Carpark North. Sys Bjerre er blevet megastjerne ved at skrive sange, der oftest handler om at blive dumpet, ulykkelig kærlighed, om ikke helt at føle sig tilstrækkelig. Carpark Norths univers, det er totalt anderledes. Det er tekster om kærlighed og positivitet og larger-than-life musikproduktioner. Så det er modsætninger, der mødes her i aften på scenerne. Især i slutningen af programmet, hvor at Sys og Carpark skal spille et nummer sammen. Men vi starter over ved den lykkelige halvdel. Det er Carpark North. Everybody run to the break of dawn. Shall we be grateful? Shall we be true? These were the questions that I gave to you. Feel empowered with you by my side. Still I feel questions. They're burning down inside. Op med hænderne. Yeah, hvor ser det godt ud. Og så skal de der hænder til at klappe. Come on! Så er festen startet. Så er festen startet, drenge.
Er du sindssygt? Ja, tak for det. Jeg står her helt i svedens stam. Prøv at det her nummer, Shall We Be Grateful, det siger så meget om jeres nye plade, som er hele det her meget, meget positive og kærlige univers. For at forstå Carbac North og den verden, I lever i, så er I nødt til at fortælle os alle sammen, hvad det var, der skete på Skanderborg. Vores kære trommeslager havde besluttet sig for, at han ville gifte sig med sin kæreste. Ja. Og det var jo dejligt. og så besluttede han sig for, at han ville fri til hende på Skanderborg Festival under vores koncert. Så vi havde spillet en rigtig blød sang, en dejlig, hjertelig sang, der hedder Heart of Me. Og der var det Kiss Me faktisk, tror jeg. Og så... Kiss Me, ja. Og så røg det op på storskærm. Det var, jeg tror, måske det mest veldokumenterede frieri nogensinde. Der var 27 kameraer på, og han så bad kæresten om at komme op og gik på knæ ned foran hende, mens vi stod og spillede sød musik i baggrunden. Så nikkede hun lige så stille. Det er meget varmt herinde, men man får kuldeby. Det er jo faktisk, i bund og grund er det lidt corny, men det fungerede bare pissefedt. Altså, det fungerede så godt. De behøvede ikke at sige noget i mikrofonen, man behøvede ikke at se deres ansigtsudtryk, men kropssproget sagde det hele. Altså at se Astrids sådan reaktion på det, det var helt vildt. Altså. Hvad gjorde hun? Jamen hun tog så bare til munden. Sådan, altså det var sådan helt klichéagtigt, men det fungerede så fedt, altså. Det fungerede faktisk så godt, vi gjorde det igen til Ringsted Festival. Det er jo sådan så, at Morten og Lav er gift. Søren, du er lige ved næsten. Det bliver til mig, du skal giftes. Og Lav, når det går så godt på det her kærlighedsområde, så kan det godt være sådan lidt... Hvad gør man så med at finde på noget at skrive? Fordi når det hele er så positivt, så ved jeg, at du har havde nogle problemer her på den nye plade. Hvad pokker skulle du gøre, når du ikke havde noget ulykkeligt og ulyksaligt at rage ned i og finde de her ting frem, som man kan skrive sange om? Hvad gjorde du så? Altså, det er fuldstændig rigtigt. Det var faktisk en stor udfordring. Og jeg tænkte sådan, hvis Leonard Cohen og... Men i det hele taget, alle de største kunstnere i verden. Der er nogle af dem, der er fuldstændig fucked up og helt ulykkeligt og helt ødelagt op i hovedet. Og også nogle af dem, der er rigtig velfungerende og stadigvæk kan lave kreative ting, ikke? Altså, det... Hvilken kategori falder du ind i? Forhåbentlig det sidste. Forhåbentlig. Ja, det er et godt spørgsmål. Så det måtte kunne lade sig gøre. Og det var egentlig bare hårdt arbejde. Det var bare et spørgsmål om at skrive rigtig, rigtig mange sange, indtil man synes der var nogle tekster, der var fede. Og så var jeg jo i USA og så få en masse bank af en amerikaner derovre i en etværelseslejlighed på Manhattan, så bare nu det skal være bedre det der. Okay. Der kan du godt mærke det krassede lidt. Jamen for fanden, der kom jeg fandme på en prøve altså. Tusind tak, Lav, og tak Søren og Morten i øvrigt også. Prøv, nu skal vi til en pige, som ikke altid føler sig sådan særlig speciel og heldig. Hun hedder Sysbjerg. For stiv på første date. Ja, har altid noget mellem tænderne. Ja, for sent igen. The story of my life. Jeg er ikke perfekt, men menneskeligt er det fejl. Altid job på internettet. Jeg brænder altid maden på. Og jeg taber din mobil i toilettet. For sent igen.
speciel og ofte krummer dine tæver dig selv. Så lad være at give op og skærme dig ihjel. Kom join the club, vi elsker dig alligevel. Og jeg ved det menneskeligt at fejle. Og jeg har accepteret, at jeg er en gejle. Og jeg ved det menneskeligt at fejle. Og jeg har accepteret, at du er en gejle. Det kan godt være, at Søs Bjerre står derovre og føler sig som en uheldig kejle, men synes du er rent faktisk for sej. Og så er du ikke den mest uheldige her i lokalet, fordi han står lige bag ved mig. Han hedder Søren, og han spiller keyboard og bass i Carbac Nord. Sidst jeg skulle lave noget sammen med Carbac Nord, det var til en P3-session på et spillested i København. Og jeg mener, vi står Stengade 30 er proppet fuld af fans. Det er 5 minutter før vi skal på live. Bandet sidder nede i bandrummet nede i kælderen. Og så er der sådan en spejl, der hænger på væggen, som hænger i sådan noget 3.000 år. Det vælger lige der at falde ned over Søren, og ned over hans tommeltot, som bliver skåret midt over. Med det resultat, at vi var nødt til at aflyse det hele på stedet, og Søren røg afsted med ambulance på hospitalet og blev opereret og røg i gips, og det var helt skrækkeligt. Men heldigvis, som I kan se, så virker tommeltotten igen, og vi skal have et nummer til med Carbac Nord. Lost my heart
Hvad synes du, Fantastisk. Ja, men der er jo lidt mere sådan ulykkeligt, eller lidt mere tænksomt her på din banehalvdel i aften. Om lidt, der skal du spille et nummer, der hedder Pik. Ja. Og det handler om et parforhold, der er rigtig, rigtig kedeligt. Men hvad er det ved de her sådan ulykkelige sider af livet, der inspirerer dig til at skrive sange? Jeg tror ikke specielt, det er noget med de ulykkelige sider, der inspirerer mig. Jeg tror bare, det er noget med, hvor man er i sit liv. Og da jeg skrev den her plade, så var jeg måske bare et lidt nederen, kedeligt eller ulykkeligt sted i mit liv. Og de sange, jeg skriver nu, er jo nogle helt andre, fordi jeg er vildt forelsket. Så det Prøv at beskrive det sted, du var. Men der var jeg lige gået fra den mand, jeg troede, skulle være sammen med. Altså den eneste sådan virkelig, hvor jeg tænkte, ham skal giftes med at have mine børn med og alting. Det troede jeg virkelig på, og så var det lige gået et stykke, ikke? Så jeg havde lidt mistet troen på det meste af kærligheden, så. Du har ramt så mange mennesker, specielt det nummer, der hedder Malene. Det har jeg jo spillet simpelthen så mange gange på B3. Der var en periode, hvor det var dagligt, konstant, hver eneste sms, der kom ind. Det var folk, der gerne ville høre Malene. Hvordan har det været at være med til at skabe sådan et fænomen? Hvordan har folk reageret? Det har været vildt specielt. Altså, jeg havde jo aldrig nogensinde regnet med, at det ville være så sindssygt. Men jeg har jo også selv fået sindssygt mange henvendelser fra folk. Altså, specielt i starten selvfølgelig, men også stadig med folk, der har alle mulige mærkelige historier. Hvad er den vildeste? Lige da den kom ud, så var der en pige, der skrev til mig, at hun havde smidt sin kærestes, eller ekskærestes guitar i søerne. Hans yndlingsguitar. Og så kan jeg tænke, det var ret vildt. Jeg håber ikke, det var fordi, hun havde hørt min sang. Jeg håber bare, hun var sådan. Og hun er så blevet min nabo nu. Helt vildt mærkeligt. Så hun kom ind til mig i går og sagde sådan, hey, kan du huske, der var engang en pige, der skrev det? Så var det hende. Helt vildt mærkeligt. Men hun er bare sådan lidt sjov, ikke? Eller hun er lidt crazy. Det er ikke alle, der gør det. Jamen, hvordan er der blevet magnet for alle de her mennesker, der kommer op til dig med alle deres historier? De er også blevet dumpet, og kæresten har været utro. Ja, det er lidt overvældende nogle gange. Men altså, nej, det er meget vildt, ikke? Altså, lige pludselig at blive sådan... Folk betror sig til en, at altså, man kender dem jo overhovedet ikke, og halvdelen af tingene aner ikke, hvad jeg skal svare til. Jeg er jo ikke Tine Bryld, vel? Jeg kan kun sige, tro på dig selv og elsk dig selv, og det er ævle plejer at sige, ikke? Men det er også fantastisk, du er Søs Bjerre, og vi skal have et nummer til fra dig, Søs. Værsgo. Du er speciel, når man ikke længere har nok i sig selv. Når alle jeger er blevet til vi, og bryllupsrejsen for længst er forbi. Lejlighed med hems til overpris, ligge i skyer, se tv-avis. Møns klint med hans farmor, autopilot til og hun i snor. Giv mig lidt opmærksomhed, ja. Giv mig noget af det, vi startede det her med. Giv mig nogle kulde gysninger. Giv mig noget af det, vi er for. Og vi elskede indtil solen stod op. I starten var du fyr og flamme. Nu falder du i søvn med det samme. Så jeg crasher op i lakkerleder, fabler op om eksotiske steder. Så dyb båd til jeg græder lige. Men du spørger om vi ikke skal tage i IKEA. Giv mig lidt opmærksomhed. Giv mig noget af det vi startede det her med. Giv mig nogle kulde gysninger. Giv mig noget af det vi er for. Det skal være sådan her, at jeg selv må fortælle mig selv, hvor dejlig jeg er. Skal jeg sætte ild til dit hår, før du virkelig tænder? Kan det virkelig være rigtigt, at du hellere vil se venner? Det keder mig, du hygger, det er da dumt, er det ikke? Skal du virkelig overtales til at give mig? Noget af det vi er for. Giv mig lidt opmærksomhed, og giv mig noget af
Lau og Sys, I har nu spillet 2 numre hver for sig. Nu skal I til at spille sammen. I har været i øvelokalet sammen her forleden, og I har ellers ikke mødt hinanden før, eller lavet noget sammen før. Hvad er jeres indtryk af Sys Bjerre? Jeg synes, at Sys har lavet nogle virkelig, virkelig catchy popsange. Det kan man ikke tage fra hende. Det virker også, som om de er rigtig ærlige, faktisk. Så det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Det må jeg sige. Sys, hvad synes du om Carpark? Nej. Jeg synes, det er super fedt. Altså, jeg har altid været fan af Carpark. Det er sådan nogle gamle nogen i forhold til os, ikke? Jeg hørte dem jo dengang, jeg startede i gymnasiet. Og gifter det hele. Ja, puha. Ej, jeg synes, det er rigtig fedt. Hvordan var det så at komme i øven sammen? Det var mega hyggeligt, faktisk. Både Sys og også hendes band er jo helt vildt søde og dygtige, så det har været virkelig grineren, altså at lave noget musik sammen. Ja, det var meget, meget sjovt og overraskende nemt. Jeg troede, de var sådan nogle krukker lidt, sådan. Men det var de ikke. De var helt vildt søde. I har lavet et mashup. Hvorfor det? Det er fordi, vi kunne ikke blive enige om noget andet, tror jeg. Fordi jeg vil synge på dansk, og Lau vil synge på engelsk, og ja. Og så var det også det sjoveste, synes jeg. Altså, hvad er det sværeste, vi kunne lave? Det ville nok være at lave et mashup, stort set. Så det synes jeg det var en sjov udfordring. Men det er jo noget lykkeligt. Meget lykkeligt. Ja. Og det er noget ret så ulykkeligt. Så hvis I tager plads på hver jeres scene, så skal vi nu være vidne til et helt enestående mashup. Hvis I kigger ud, så har vi her på den ene side Sys Bjerre i hele hendes univers på ulykkelig kærlighed. På den anden side har vi her Carpark North med alt deres larger than life, kæmpe storladende musikproduktioner og alt det, der er lykkeligt her ved livet. Det, du kommer til at høre nu, det er Once in a Lifetime. Det er Carpark North's super positiv Best Day mashed up med Sys Bjerres Malene.
unikke version af Malene og Best Day kan du finde på nettet igen. Tusind tak for besøget her i aften. Næste uges musikalske mix her i Backstage bliver lige så interessant. Vi har nemlig inviteret The Blue Band i studiet. Det er 4 nordjyske mænd. De har højhælede støvler på, sådan 60'er stramme bukser og make-up, og de fyrer den af med 60'er rock'n'roll. Til at matche dem har vi inviteret klubdivaen Camille Jones i studiet. Hun kommer i sine stiletter og fin kjole og sætter spejlkugler op over sin scenehalvdel. Så glæd dig til det. Husk, at du i øvrigt også kan gense tidligere programmer inde på vores hjemmeside, som er dr.dk/backstage. Blandt andet det program med Tim Christensen og Figurines, og ikke mindst Suspekt og Michael Simpson. Tusind tak for i aften. Vi ses. Hvis du er nysgerrig på, hvordan det ser ud, når spejlkugle og 60'er-stil forenes, så se med lige efter rulleteksterne her. Om lidt, det er 2 tema.